Velkommen til Kunst, Mennesker og Øjeblikke. Jeg hedder Jørgen, og jeg ser på kunst og tænker højt. Og jeg inviterer dig med ind i billedet. Det billede, vi ser på her, står uden for galleriet på Staffeli, som en invitation til at komme indenfor. Det er kvadratisk. Og umiddelbart så er ligesom, der er en ramme omkring. Der er malet en ramme, så noget hvidt, og så er der noget mørkt i midten. Det der med, at der er en ramme omkring, som er malet, det gør, at det der er inden for rammen, det bliver mere tydeligt. Altså, når vi sætter noget inden for en ramme, så lægger vi bedre mærke til det. Hvis du har en plet på en væg, så går man bare forbi den, eller man bemærker den knap nok. Men hvis du nu sætter en ramme omkring den her plet, så ser vi den alle sammen. Så lægger vi mærke til den, så bemærker vi den. Og det er også derfor, vi snakker om at sætte rammer omkring noget. Sådan rent sprogligt, hvis det bruger sproget om at sætte rammer omkring, så ser vi tingene tydeligere. Så lægger vi mærke til den. Og her lægger vi mærke til, at der er noget hvidt, og så er der noget mørkt i midten. Og hvad er det? Det er ikke sådan veldefineret. Det inviterer til at sætte tankerne fri. At forestille sig, at brygge videre på, hvad kunstneren har givet os her. Vi har fået nogle brikker, og så kan vi selv fortsætte med at sætte det sammen. Det kan ligne et hoved. Det har sådan lidt en formen. Måske en hjelm. Og hvis man kigger nærmere på det, så er det noget, der så er måske en streg her, der ligner en næse, og noget, der er et øje, eller kigger lidt anderledes på det, så er det et andet ansigt. Men der er mange måder at fortolke det på. Og jeg synes, det er spændende at se. Jeg ikke lægge sig fast på, at det her det er et hoved, men det kunne også være noget andet. Det kan godt ligne sådan noget maskineagtigt noget for 100 år siden. Det er groft. Nogle gange nede at se Industrimuseet nede i Horsens, og en ting, jeg lagde mærke til ved nogle af de der rigtig gamle maskiner derfra, som var over 100 år gamle, altså fra slutningen af 1800-tallet, omkring 1900, de er meget grove i det. Det er groft. Og når man ser noget metal i dag, så er det meget af det højglanspolerede. Du kan bare tage din mobiltelefon og prøve at kigge på den, ikke? Hvor fint poleret det metal der er. Det så man ikke omkring år 1900. Det er sådan lidt. Det er en anden måde at se det på det. I stedet for hovedet, så ser det som noget maskinagtigt. Jeg sidder også og tænker på, at noget tredje det kan være. Er det et hul i en væg, vi kigger ind i? Ja. Det er sådan en sandklit, hvor vi kigger ind
i et mørkt hul. Der er mange muligheder. Og det, der er spændende ved sådan noget som det her, det er, at du kan se forskellige muligheder. Der er ikke bare én måde at se det på. Og når jeg kommer tilbage til det i morgen, så er der måske en fjerde mulighed, som jeg ikke har tænkt på nu. Og når jeg nu har siddet og kigget lidt på den, så begynder jeg at kigge mere ud i billedet, ud til videre omkring. Der, hvor den malede ramme møder det hvide. Det er groft. Der er noget råt over det her. Og tænker også, hvad er det for nogle følelser, det vækker i en, når man ser så et billede her, ikke? Altså, det er jo ikke sådan en glade pangfarve, hvor man kommer i forestemning. Der er noget mere, for mig i hvert fald, noget melankoli over det her. Jeg ved ikke rigtig hvorfor, men det er der. Det er interessant. Og så er det billede, der får mig til at tænke, ikke? Og det får mig til at tænke på, at det er jo interessant, at man kan på flere forskellige tolkninger end det her. Der er ikke bare én rigtig løsning, men der er mange, og de er alle sammen lige gode. Et billede eller et værk er aldrig helt færdigt, før nogen har set det og oplevet det. Tak fordi du var med i dag som en del af billedet.